Tag den så, Bølle. Prøv på at løbe med trampolinen. Ja? Tag den så. Tag den så. Sid fast i trampolinen. Så prøver jeg at tage her. Ej, jeg pas på at se. Så tag den da. Ej, Amanda, pas på. Nej, mor, du skal lige gøre det, mens jeg klapper ham. Det kan være, at det lyder en ordentlig lyd. Jeg kan ikke nå det. Og jeg slipper med hans tænder. Wow! Tag den så, Bølle. Hiv den så. Kan du bære den?